Kurs języka duńskiego dla początkujących. Kurs dostosowany dla osób polskojęzycznych. Jeg er director of admissions på den amerikanske skole i Warszawa. Det hedder sådan cirka optagelseschef på dansk. Jeg taler med forældrene, som gerne vil have deres børn ind på skolen, og vurderer, om børnene passer til skolens profil. Jeg sørger også for, at niveauet passer til det, som børnene allerede har lært. I mit job har jeg en masse administration og møder og strategisk planlægning. Mit vigtigste arbejdsredskab er min telefon. Jeg arbejder fra klokken 9 om morgenen til klokken 4 om eftermiddagen, men som regel arbejder jeg også derhjemme om aftenen. Jeg er lærer. Jeg underviser i dansk. Jeg arbejder på forskellige tidspunkter. I løbet af dagen underviser jeg danske børn på den amerikanske skole i Warszawa. Om eftermiddagen og om aftenen underviser jeg polakker i dansk. Nogle gange deltager jeg også i intensive kurser 35 timer om ugen. Det er mest, når der er nogen, der skal lære dansk hurtigt for at starte et job i Danmark. Jeg elsker at undervise. Mit vigtigste redskab er en tavle. Jeg bruger også computer til at vise film og afspille lyd. Nogle gange bruger jeg også en diktafon eller et videokamera, for eleverne kan se og høre deres egen præstation. Når jeg ikke underviser, forbereder jeg timer eller udvikler nye undervisningsmaterialer. Jeg er forfatter. Jeg skriver. Jeg kan arbejde, når jeg har lyst, men jeg prøver at arbejde disciplineret cirka 35 timer om ugen. Jeg arbejder hjemme. Det eneste, jeg skal bruge, er en computer og min fantasi. Nogle gange holder jeg foredrag på biblioteker eller deltager i kulturarrangementer. Jeg er studerende. Jeg læser europæiske studier på Warszawa Universitet. Jeg har forskellige fag. Økonomi, jura, geografi, statsvidenskab og logik. I løbet af dagen går jeg til timer og forelæsninger på universitetet. Nogle gange læser jeg sammen med min læsegruppe. Jeg bruger også meget tid på biblioteket. Jeg har også et studenterjob i et callcenter. Her arbejder jeg 20 timer om ugen. Jeg løser forskellige problemer for de kunder, som ringer til os. Min vigtigste arbejdsredskaber er telefon og min computer.